Hej YouTube. Vi er her i dag, og vi lovede sidste gang, at vi ville lave den her minegang hernede. Og det har vi. Vi lovede, at vi vil sætte den ned til det der niveau 13, der hvor man nu finder diamant. Og den tager vi. Ja. Mikkel. Ja. Vi lavede en lille man kan ikke sige forhindring. Men vi lavede noget fedt noget, synes jeg. Altså herudover. Vi går lige ned, hvor der var lige sådan noget lave her. Oh shit. Og så lavede vi lige noget. Og I havde fundet det sted før? Ja, vi havde fundet det sted før, og så vi var nede i mine. Sådan, ja. 99 mine. Ja, jeg har sgu meget mere. Nå, Mikkel han er begyndt at mine. Jeg har også fundet 7 diamanter. Fedt. Skal vi jo gå op for dem, så kan jeg op for den bog også. Vi er op på der bøger for nu. Altså, jeg er i level 9. Og det skal altså være i højt. Ej, vi opgraderer ikke bøger. Det giver mindre. Ej, det ved jeg ikke helt. Ja, lad være med at opgradere bøger. Det er kun hvis, at vi er i level 30. Ja, når vi er level 30, så opgraderer vi. Det er på nær, hvis at vi står ved i alt det, vi skal her. Ja. Jeg ved ikke engang, hvordan det rigtig fungerer. Vi var gerne have det bedste. Så, nu er pladsen til mig. Nej, ikke. Ja. Men Ja. Jeg har godt nok smadret alt det slik, og så bagefter aftenbord. det bliver en kage. Nå. Velkommen til den her kanal. Her på kanalen laver vi billyde. Nå, ja. Som sagt, så ja, vi miner bare lidt. Og så vil... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, Hey, skal vi gå op nu? Ja, så vi går op. Jeg går bare home. Du har bare ikke kommet derop. Skråstreg. Ja. Ho, man. Så sagde jeg. Jeg er næsten på Jeg startede det samtidig som dig. jeg vil gøre. Du har egentlig meget af det her. Opererer lige... Har du noget jern? Nå ja, prøv lige at kigge på stiger og emeralder, vi fandt en hel masse af det. Vi fandt en hel masse emeralder. Prøv lige, hvor meget jeg har i det hele. Altså... 17. Jeg har 17, okay. Og vi har 9 emeralder. Smaralder. Ja, smaralder. Det er lige meget. Vi har sådan lidt af hvert. Vi var nede i mine. Vi kan godt lide at mine på en mærkelig måde. Og så fandt vi også lidt jern, som jeg lige kan bruge til at konkurrere min sus på. Inden på den her søger kan man også konkurrere. Hvor det kom. Ben, du kan reparere den her skov. Så kan de se det. Eller reparere en af dine andre tus. Hvorfor er der en jernblok lige ved siden af jernblokken? Altså de der. Ja, det er lige meget. Giv mig den der. Nej, du har selv noget. Okay, ja. Nej, det er opgraderet. Når man kan højreklikke på den, når de går i stykker med et jern på, og så bum! Ja, og så opgraderer man. Så skal man bare lade jern på, der mister lidt jern. Det kunne I lige nok godt til. Ja, det er lidt med ekstra, fordi den snakker ud. Ja. Jeg har bare en 4 på det er ikke gået. Ja, prøv lige at være net. Ja, så er jeg igen. Det var bare lige en, der lige bankede på. Ja. Nå, men yeah. Hvad skal vi lave? Vi har... Hey, vi skal ud og finde nogle ting. Jo, vi skal lave sådan en sukkerkønsfarm. Nå ja. Vi laver et farmrum. Skal vi ikke gøre det? Jo, lad os slappe kæmpe. Så kan jeg svæverne. Automatisk. Så kan de se... Ej, så skal vi have pist. Ja, det laver vi. Automatisk sukkerkønsfarm. Og det behøver ikke være stikket. Nej. Man skal jo ud og stige nogle levels. Er det okay? Det er okay. Fordi... Jeg vil gerne... Skal jeg hjælpe dig? Hjælp mig, tak. Vi skal lige noget. Nå, jeg har også vist den der gang, som vi ikke har færdig med. Den der gang. Den der gang, vi lavede allerførst, hvor faktisk optog, men så gad den ikke. Nå ja. Det var da vi startede. Men lavede den testopkald. Den er herovre. Skal vi over til den? Testopkald. Ja, Testoptagelse.
Ja, vi sidder ved siden af hinanden, så vi slutter lidt. Det er sådan lidt... Vi gav lidt op, vi gad ikke til at gøre det. Så fandt vi på, at vi skulle en hel masse andet, fordi så kunne vi flere spil udenom. Og det er også mig, der uploader det video. Mikkel, jeg har aftalt med Mikkel, at han uploader den, fordi mit internet det er rød. Nå ja, hvis I ikke har set episode 1, så hedder jeg Mikkel, og han hedder Benjamin. Ja. Den har vi så ikke fået uploadet endnu. Altså ham der, som der optager, han hedder Benjamin. Ham der, som der ikke optager, men som der bare er en noob i baggrunden, han hedder Mikkel. Det er så ham der en... Ja. Det er lige meget. Det er fuld. Så hvis I synes det er sjovt eller lige meget, så søg Jeppe K. Bare prøv, søg Jeppe K. Så kommer der sådan en skuespiller, bare sådan 3 minutter eller noget, med Jeppe K. Ej, jeg vil 4 minutter sådan. Ja, det er lige meget. Og han er sådan, han spiller en ejendomsmaler. Og lidt sexy. Sex? Ej, han er lidt sådan klam. Ja. Sex? Lige meget, vi skal ikke snakke om det. Han er lidt klam, så hvis du er under 7 år, så skal du nok ikke se det. Nej, hvis du er under 9. Fra 10 og under. Så der var man sige. Hvis du er under 10. Ja, så lad mig se det. Det må jeg give dig. I er ikke klam. Nej, vi er klamme. Vi er født klamme. Kæft. Ej, Ben. Velkommen. Hvorfor? Vi skal også bruge noget sand. Lad være med at pløje det hele. Ja, det skal jeg bruge. Hvorfor? Fordi til sukker. Nej, der skal jeg bruge jord, kan vi? Jo, kan man godt. Hvad laver jeg? Jamen, Ben. Velkommen. Det er et stort farmrum til alting, ikke? Nej, det er kun lidt sådan der. Jamen, så skal det behøver den ikke være så tyk her. Ja. Jo, så er det lige sådan en ting, man kan gå på her. Og så er der vand her, og så er der. Og så... Jamen, nej, jeg tænkte, at det var den her, altså den her vej, Mikkel. Og så her, ikke? Og der kunne man trykke på en knap. Der. Nej, der. Et eller andet sted, ikke? Et eller andet sted. Og så gik den så over i noget redstone, som kunne få pisteren til at lukke ud. Det er kun i siderne, at den popper ud. Vi kan ikke få den til. Nej, jeg skal nok lave den. Ej, det er lige meget. Skal jeg min liv her? Så var vi begyndt sådan nogenlunde med min liv. Ja, gør det sådan fint. Gør det så det ser godt ud. Altså, jeg mener den her vej. Nej, vi skal også bare have gjort. Det er kun lige 2 hak mere her. Sådan 3 hak næste. Nej, kun lige det her med. Vi skal ikke have mere. Fordi det her, det er kun til det der, det er bagved. Det er redstone. Så der kan du vælge noget lys. Jo, jeg henter noget lys. Mikkel. Hvor? Nå, der. Sætter bare herovre. Jeg har mange fakta. Vi har meget kul i det hele. Ja, kigger. Det er lige meget. Ja, så er der bare sådan en lille hak. Det er jo fedt. Det ser fedt ud. Ja. Og så er der også på den anden side. Ej, det ser grimt ud. Nej, det er lige meget. Ja, så er det sådan. Ej, Ben, ved du hvad så gør? Så gør vi det. Giv mig lige noget det der snus, der gør. Ja. Vi har optaget længere til forskellige. Jo, det er nyt. Men, så gør vi det nogle gange kun én. Men ved du hvad, kan vi ikke bare sige, at fra nu af, så laver vi lige det her, og så kan I så se, hvordan det kommer til at se ud. Vi laver en automatisk farm, som, ja, en automatisk sukkerkanesfarm. Så kan Benjamin vise. Så kan vi kan vise det lidt, ikke? Men vi ses næste gang. Hej!